Ja, jeg vil nu forklare jer, hvad iCloud det er. Hvis I alle sammen kender sådan en USB-stift, så er det jo den, man bruger til sin bærbare computer for eksempel, hvor man kan gemme e-mail, foto, tekstdokumenter, ja, hvad som helst. Hvis I nu forestiller jer, at i internettet, eller på den anden side, der bruger man rent faktisk et lager. Når I gemmer noget på internettet i iCloud, så bliver det rent faktisk gemt på en harddisk, som består ved Apple. Så i stedet for at gemme den på jeres egen USB-stift, så sender I det over internettet, og de gemmer det for jer. Og så kan I hente det igen derovre. Hvis man bruger en iPad, så skal man sørge for, at den har strømstikket i til 220 volt. Og den skal sættes forsigtigt i den ende. Og der skal være internetforbindelse. Når de to ting er i orden, så kan man gå ind og bruge iCloud. Man vælger indstillinger over i fanen, længst over til venstre, der kan man vælge iCloud. Og her kan man så se, at man har en konto ved iTunes, iCloud. Der står den navn op, og man har mulighed for at gemme sin e-mail, kontakter, kalender, påmindelser, bogmærker, noter, fotostream, det er ens fotoalbum, dokumenter og data. Alt det kan man tage en sikkerhedskopi af og gemme på iCloud. Så sørger de for at have gemt det et sikkert sted, så man altid har adgang til det igen. Som sagt 220 volt og netværksforbindelse, så kan man trykke hernede på lagring og sikkerhedskopiering. Og der kan man rent faktisk trykke på sikkerhedskopiere nu. Det vil vi prøve at gøre nu her. Og den går i gang med at lave en sikkerhedskopi af de ting, vi har valgt, den skal gøre. Det var dem, vi nævnte før. Der står her, hvor meget lagringsplads man har til rådighed gratis, hvor meget man har der tilbage. Jeg har ikke brugt ret meget af min plads nu. Og så kører sikkerhedskopieringen hernede. Om et øjeblik, nu står der mindre end 1 minut tilbage. Man skal også være opmærksom på, at den skal være blå i feltet her ved iCloud sikkerhedskopi. Og der står hernede, at min er sikkerhedskopieret med et tidspunkt. Så kan man altid se, hvornår den sidste sikkerhedskopi er lavet. Når du oplader din iPad derhjemme, har 220 volt på, og hvis I har trådløst netværk, så opdaterer den automatisk hele tiden og sørger for, at sikkerhedskopien er den sidste nye.